så er der 3 ting, okay? Og det er sådan 3 forskellige situationer, men hvis I går lidt i panik, så virker de stadigvæk. Så den ene, det er, hvis at du har fat i den samme side, altså så det her det er modsat, det her det er den samme hånd. Så kan man tage armen op til skulderen, prøv at holde fast i mig så hårdt du kan. Hold du fast, så hårdt du kan. Ja, stærk. Men man kan stadigvæk komme fri, okay? Prøv at se, om I kan klappe jer selv på skulderen, fordi så får man ligesom momentet. Den anden ting, det er, hvis han holder fat i den modsatte hånd, så kan jeg jo ikke bare, jeg har ikke lige så meget kraft den her vej, uanset hvad jeg prøver. Men det jeg kan gøre i stedet for, det er, at jeg kan tage fat i min hånd, og så kan jeg vride det op. Det er ligesom, hvis man skal slå med en økse eller et eller andet ned. Den tredje ting, hvis han har fat i begge håndled, så nu prøver jeg at gøre den langsomt for jer, så tænk på, at I kan klappe, kigge og ud, okay?